Opvarmningsbanen til at sætte varmt og sætte af. Næste rytter på banen Mathilde Rasmussen, som er sidste rytter i plads. Hun startede, ja. Nej, jeg filmer. Det kan man. Det hedder B0. Det er læger. Kommer du sgu igen her? Flot, skat. Godt. Hele koncentreret. Nej, har sådan noget hæneskab. Det er bagbenet. Det er hæneskab. Jeg har det lidt med den bedste. Sådan, det er skide godt, mand. Woohoo!